dejlig dag i dag. Solen skinner. Det er simpelthen så lækkert, det her. Så, kom så. Og Ginter, skal vi lige kunne se tømmeren også? Det er altså bare lige til at blive godt humør af. Det er noget andet mørke, det her. Ude at opdage verden. Hej, det er Jan Oster, og nu er jeg klar med endnu en film. Og det her, det handler om at lave sin egen lermørtel. Det, at jeg først gør, det er, at jeg får fat i sådan nogle ubrændte lersten. Dem hugger jeg ud i en murbalje, for eksempel. Og så går det ud på, at de skal sættes i blød. Og så får man en fin lermasse, at man kan blande den sammen med grus. Så har man en lermørtel. Men det her, det er valset ler. Der er ikke nogen urenheder i det. Og det er nogen, der er købt hjem fra Vestorp Teglværk. Og de er gode at opbevare. Dem her kan man have stående på en hylde. Så når man skal bruge noget lermørtel, så sætter man lige noget over i blød. Og som sagt, det sker ved, at jeg lige hugger den her i stykker. Så kan de nemmere blive opløst. Sådan. Og så, hvis vi nu forestiller, at vi laver sådan en portion, hvor vi hugger stenene i stykker, så det fylder herop til, så dækker man det med vand. Sådan det er lige deroppe i overfladen. Sådan der. Og så har jeg forberedt noget her. Skal I se her ved siden af. Der står i vand natten over, så det er opblødt. Så husker I nok, at jeg har noget grus stående her, og det er 0,4 grus. Og når man blander det med leret, og det er igen 1 ler og 3 grus, så får man en mørtel, man kan mure med, ligesom med kalkmørtlen. Det har man jo brugt også i tusindvis af år. Leret var nok det første byggemateriale i det hele taget. Men altså ler sammen med grus, så får man en mørtel, som er billig, og den er holdbar. Så det vil jeg lige prøve at vise jer, hvordan. Man kan også bruge det til sådan fine reparationer, og der skal vi over have fat i det fine 02 kvartsand. Men så vil jeg lige vise jer, hvordan at det foregår med det. Det er ganske simpelt. Jeg hælder lige det her ud. Stiller den over. Sådan. Blander vi lige noget lermørtel. Og det var 1, 3. 1, 2, 3, 4, 5 og 6. Sådan. Og så er det lige 2 skovlfulde af det opblødte ler her. Sådan. 1. Og 2. Sådan. Altså, der er det ved det af ler. Det må ikke stå, altså det må ikke være udvendigt, uden at der er kommet noget kalk på, der beskytter det. Fordi ler, hvis det får vand, så bliver det opblødt igen, så det bliver ligesom det der. Men altså, hvis det får sådan et kalklag, og man lager kalk udenpå, så er det beskyttet, og så kan man sagtens bruge det til at mure tavle med i ydervæg. Men skilrum og sådan noget der er det også rigtig godt, hvis man vil bruge det til det. Så er lermørtlen klar. Må vi lige. Og husk nu blandingsforhold. Det var 1 ler
opblødt ler og så 3 grus. Og det var 0,4 grus. Det er rigtig godt til, når man skal mure. Og det er billige materialer.